Øj, for satan godt dække jeres pakke. 7. december i min og Christians julekalender, hvor vi åbner en vildere og vildere pakke indtil den 24. december. Juleaften. Det var lidt et risky move, fordi at, som du selv siger, det bliver vildere og vildere Ja. fra nu af. Så det er sådan en syg pakke, der ligger I der. går åbnede vi en Astro Radiance. I dag åbner vi en Crimson Invasion. Så nu er vi mange år tilbage. Er det fra 2000 og... Sorry, Tivum. Er det ikke et lidt kedeligt sæt? Det er det, men den er mange år gammel. Og så den er sjælden, ja. Så du kan jo ikke gå ned i din lokale butik, i langt de fleste i hvert fald, at købe sådan en pakke her mere. De bliver ikke trygt længere. Nej. Ui. Der er et eller andet her. Øj, Mysterious'en, den ser virkelig pæn ud. Ja. Jeg synes faktisk, at den vi pullede ud med Mysterious i den anden, var også ret syg faktisk. Det er som om, at jo længere tid man kommer væk fra artworks, jo federe bliver de faktisk, når man kigger på dem igen. Det er rigtigt. Har vi en Chimeco. Lidt weak. Carablast. Carablast også lidt weak, sorry. En Swablu. Grineren artwork. Pumpkaboo. Den er whack. Den samler jeg på, så den skal jeg lige bruge til. Så har vi en Reverse Peaking Red Card. Peaking red card. Og Tiv, der er noget. der er faktisk noget. Ui, Silvally GX, man. Full art kort i en Sun and Moon pakke. Jeg har aldrig set en mand rykke sit hoved så hurtigt, som Lasse gjorde om bagved. Hold kæft, det var sådan. Okay. The hit of the julekalender. Ja, Indtil videre. tillykke, Tiv. Tak. Det skal nok blive endnu bedre i morgen, tror Det jeg. håber vi også. Vi ses.